Desværre er Danmark ikke i semifinalen, som vi ellers havde håbet og måske også lidt regnet med. Det er til gengæld vores norske naboer, og så skal de op mod Kroatien. Lidt over, eller i hvert fald meget over til semifinalen, når vi ser, hvordan det gik i gruppespillet. Hvordan ser du kampen her? Nej, men jeg synes, at Norge de skal have noget credit. De har virkelig spillet en god gang håndbold. De har været virkelig gode i forsvaret, og så har de haft en fantastisk god kontrafase. Har faktisk mindet lidt i stil om svenskerne, som også har leveret rigtig godt ved den her slutrunde. Torbjørn Bergerud, deres målmand, har været virkelig god. Deres fløje ligger med en kæmpe høj. Alle sammen spiller fra den danske liga med en kæmpe høj scoringsprocent, og så har de deres helt store stjerne, Sander Sarkussen, som virkelig har også trådt i karakter. Så jeg synes, at Norge de har virkelig set spændende ud. Ja, de har tabt én kamp i turneringen, og det var altså til franskmændene, ja. Og det var ikke, fordi de blev blæst ud af banen. Nej, der har de virkelig været presset. Ikke? Altså, så man må sige, at Norge har måske aldrig haft en større chance i de mange år for at gå i en finale, som de har den her gang mod Kroatien. Og hvad så kroaterne? Vi ved jo, hvor stærke de er. De mangler også et par profiler. Det har også gået, som det altid gør med Kroatien. Det er ja, op og ned. Jamen, nu står de her så igen. Ja, nu står de her igen. Og det er derfor, den er usandsynligt svær at forudsige den her kamp, fordi at kroaterne har tidligere slået Norge ud, og har jeg måske godt tag på dem. Kroaterne tabt stort til Spanien, har haft en lidt lettere vej, men er alligevel overraskende, at de her i kampen inden slår Spanien ud. De mangler et par af deres store stjerner. Kobler er ikke med, Halilovic, Sliskovic, men så er der andre, der træder i karakter, og det er jo det, kroaterne kan. De har rigtig mange spillere og mange strenge at spille på. Og jeg tror faktisk, at kroaterne, på grund af, at de både har deres forsvar 6-0 med meget store, stærke spillere, og de kan gå op i 3-2-1, de kan spille 7-6, de har en masse taktiske træk, som måske kan passe godt mod Norge. Så selvom mit hjerte det er hos Norge, så har jeg en lille fidus til, at Kroatien kan gå i finalen. Og så lige her til sidst, hvor meget betyder den der erfaring, som kroaterne trods alt har ved at være langt fremme i turneringer, som en nordmand ikke har prøvet så mange gange før? Ja. Altså, den burde jo betyde noget. Dunjak, deres helt store stjerne, har jo stået i de her kampe før. Men kroaterne har også et ungt hold. De, som sagt, mangler de nogle stjerner. Så det er sådan ikke til at vide. Jeg synes, Berge, Norges træner, har sagt det meget rigtigt. Vi er ikke tilfredse med kvartfinalen. Vi er ikke tilfredse med at komme i semifinalen. Vi vil hele vejen til finalen, så de er virkelig motiveret for at gå den sidste vej. Jeg tror, det bliver en rigtig tæt kamp. Men som sagt, mit tip er, at Kroatien går i finalen. Og den vurdering her fra Ian Marco Fogh, altså med kroaterne på vej i VM-finalen nede i Frankrig.